sidste fjerde endnu. Danny Vest med hjørnesparket igen. På det afvisten, Randers FC. Altså har haft et godt tab på Brøndby de seneste opgør her. Og Dorsvist, der sætter igennem fysisk det bæreste område. Mulighed her til Hitler, der får udlignet et rigtigt strikermål herfra. Simon Hitler kommer lige foran landsmand. Karlgren også godt hættet ned af Omar Juanfu. Og 2-2. Ja, det er Ike Hinde, som mister den alt for nemt ude på kanten. Og der er Dorsvist, har tid og har plads. Og ser, at der er plads på bagstolpen. Og så en ejendommelig situation her, hvor de lige bliver enige om nogle ting her, Brøndby IF-spillerne. 2-2 altså. Stadigvæk med over 20 minutter til. Lad os se det igen her, Martin. Og det er den her, hvor Kehinde alt for nemt mister bolden. Et godt set, at Radosevic ligger den blødt over bagved. Så bliver den hættet på tværs, og der kommer Hedlund. Bare først på bolden. Karlgren. Ja, han kommer i hvert fald lige en meters penge for langt ud af stregen, men jeg synes ikke, der er noget at komme efter der.